Pauline, kan du forklare lidt om, hvad der er, der sker her? Jeg har prøvet at tage noget honning fra dem og stille det derover. Ja. Og satse på, at bierne de fløj hjem igen. Ja, det har de så ikke gjort indtil videre, vel? De fandt en sprække, og i stedet for at flyve væk og ikke komme ind igen, Okay. så fløj de hjem og fortalte de andre, at vi har fundet 20 kilo dejlig honning heroppe. Ja. Og nu er de ved at hente det hjem igen. Og det vil sige, det er jo altså helst det honning, som vi gerne skulle have i glas. Ja. Så nu har jeg stillet det ovenpå en kasse med noget foder i. Ja. Og så sådan en ventil i bunden, så de kunne flyve ned til det der, så væk. Og forhåbentlig ikke finde ind igen. Okay. Så nu skal vi gerne komme af, men jeg tror lige, det tager et stykke tid, før vi får ind i tårnen igen. Okay. Jamen, De er ret sure. de virker ret sure. Nu skal det jo også lige siges, at du står i uniform, jeg står i shorts og t-shirt. Og altså, det kribler lidt omkring mig, vil jeg sige. Men lad os se. Lad os håbe, vi alle sammen når at gå til weekend med bare et minimum af buler. Uden allergiske reaktioner. Ja, skal vi ikke satse på det? Altså, jeg vil sige, det er jo helt naturlig reaktion. Er det det? Ja, det er helt naturlig adfærd, det der. Okay. De finder et honningdepot, det skal jo hentes hjem på fanden. Det var deres honning. Jeg har været fræk at tage det frem. Okay, jeg tror, jeg bliver nødt til at lukke ned herfra. Jeg kan mærke, at det begynder at sætte sig lidt på mig. Og jeg har også meget varmt i den her. Ja, okay. Vi holder. Vi siger tak. Yes. God weekend.